Jeg prioriterer min tid på den måde, at der er selvfølgelig nogle timer, jeg skal følge her på universitetet. Så prøver jeg så vidt muligt at læse og forberede mig derhjemme til hver enkelt forelæsning. Derudover synes jeg også, det er utrolig vigtigt at have inkluderet pauser i sin fritid. Gå i motionscenter og hygge med venner og se serier, som alle andre også gør. Så på den måde, så gælder det om at prioritere fritid og over for faglighed. Og det skal man være meget opmærksom på. Det er utrolig vigtigt, i hvert fald for mig, at have både det sociale, men også det faglige, som en eller anden balancegang, der skal gå op.